Det var Jonas' lille lesbe backup stod zombies. Kan du sige hej, Jonas? Ej, du ved godt, din mund bevæger dig, når du snakker. Det gør din kraft ud med os. Hey, kæmper du nogle punkter? Nej, for helvede. Nej, ja, vent, man skal knife jo. Det behøves du sgu ikke. Det er bare, hvis du sparer ammo. Nej, det er bedst. Og ja, hvis du skyder på ammo. Hvis du skyder dem lidt og sniper dem, så tjener man jo flest point. Nej, skyd med benene. Ja, så knife dem. Nej, bare skyd med benene. Jo, nej, det er der, de tager mindst skade. Ja, du får stadig ikke mindst af knife. Mere af knife. Ja, men hvis du vil have hurtigt... Ja, men jeg siger også, du skal plukke dem med benene først. Her? Mig. Det er sgu mig, mand. Okay, du siger, man skal plukke den i båden. Okay, meget, men så vil enten dør, så skal man lige knife. Nej. Du går væk. Du nakker mine kills. Shit, bare... Jeg har kun 6 ammunition tilbage. Det passer lige præcis med, at runden slutter, så er ikke mere ammunition. Du vil da købe en kassen. Gør jeg fandme også. Gå væk, det er mit våben. Jeg kan ikke tage det. Det plejer man kun. Åh ja. Første runde. Så skyder du med den. Ja. Så er du godt klar. Det er når jeg løber, så ryger jeg ned i FPS. Nu er jeg nede på 9. Lorte computer. Fuck, der er fjerde killsene. Og du skulle snakke. Hvad gjorde du i sidste runde? Hvorfor er det sgu dig, at vi klikker point, mand? Jamen, du er en stor og kigger op i mit røvhul, indtil jeg kommer ind. Ja, du står også i luften, for fanden. Er det ikke lidt umuligt? Du er bare i luften, at den sidder Gundam Style. Du er bare Gundam Style. I'm a fucking gentleman. Hvad fanden har du gang i? Hvis vi dør på runde 2, Jonas, så er vi godt nok de værste spillere til det her nogensinde. Hjælp mig! Jeg er på vej! Jeg er på vej til dig, julemand, julemand. Du prikker 0 i min næppe. Jeg troede godt nok lige, du var røvhullet, men okay. Hvad får du, hvad får du, hvad får du? Jeg beskytter. Giv mig, giv mig, giv mig. Det er da bedre end ingenting. Du er altså tæt på at få Python, så får du kraften den lorte 5-7. Yep. Den er da bedre end den første gun. Sku ikke, at den er pack a punch. Oh, nej, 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 så bliver den crazy den første. Ja, så er det granatskud. Explosive yep. Rounds. Mige fedt. Der er zombie oppe i toppen. Åh, han kom lige lidt tæt nok på ham der. Åh, jeg har kraftet mig ned. Jeg er ikke mere ned end de der fucking... Lige snart jeg kommer ind til midten, så falder jeg i FPS. Det er pisse irriterende. Det er fordi midten er alt for OP til dig. Men når... Nej, nu er jeg nede på 8. I må sgu undskylde, hvis der er lag, men jeg kan sgu ikke gøre noget ved det. Jeg har kun en skød HP-bærber. Fuld af viruser. Det forklarer nok det meget. Se, det når jeg står herover, når jeg står herover. Så har jeg kraftet mig op på de der 20 stykker. Seriøst, Jonas. What? I am pro. Hvorfor dør du hele tiden? Jeg er den bedste spiller i verden. Hvordan kan du risikere, at du dør hele tiden? Fordi jeg vil se på dine nipples hele tiden. Hold nu kæft, din pære. Hey, jeg får penge. Nej, jeg får ingen for det. Ja, jeg mister point. Løbe, løbe, løbe. Jeg tror, det går. Så er det godt til, om jeg kan få et lille våben. Jeg har kraften 2 håndpistoler. Hold da væk. Jeg skriver, og så spiller jeg samtidig. Hvad fanden skriver du det? En af mine venner. Og hvad, mand? Fuck ikke! Hvad fik du? Bajonetten. Semi-automatisk. Nej! Jeg har 2 hoppistoler på mig, men jeg kan... Så heal mig dog! Jonas! Heal mig! Der er for mange shop her! Nej, nej! Hvad der kan, mænder? De er fart nok! Hjælp dig, sku der, din bottom! Du kan se den penis, der er i min.
hele, er du bare begyndt at stoppe med at snakke med mig? Hvad? Hvad? Ej, jeg tog den i sidste øjeblik, så hun lige på. Oh, Max Ammo! Yeah! Og sniper reload! Jeg tror faktisk, jeg er gerne med den. Er den semi-automatiske? Nej. Er det bolt reaction? Det er bolt reaction. Når jeg står her, så er kraften jo op på 20 fps. 21. Jeg tror, jeg beholder den. Der var en bazooka eller den her, så... Ja. Fy for satan, Emil. Jonas, lok alles. Når vi kommer op i højre runde, så skal vi lukke den derover. Herover, ja. Hvad? Hvorfor? Her er et godt sted at bare lukke dem over, så står en akne. Der er et lag, du. Ah, nu er du begyndt at lag. Jeg er nede på 10 fps. Ikke tage nuke. Vi får ikke nok point for det. Det er bedre at tage den i slutningen. Nej, det er ikke. Nå, det er helt slut. Det er der! Nu! Ja, der ser jeg slut runden. Jeg skræfter mig op og han ting herop. Hvad? Det er hvis du dør, så rød direkte op. 1500 betaler jeg lige for den lort. Hellhounds, kom her og vær. Åh, det var dig. Reloader! Nu begynder de at blive liv, at komme til liv, synes jeg. Åh ja, Jonas, det er godt, du. Her vil startpistolen bare være perfekt lige nu, når vi har dobbelt points. Shit, mand. Fuck, der kommer mange. Jeg har allerede brugt ammunitionen til den ene. Hvad? Hvad siger du? Luk lige døren og gå ud igen, Ulle. Ørgh. Vi skal få fat i chokken nu, Jonas. Den har jeg. Væk med dig. Nej! Hvad ved du? Jonas for helvede. No, nigga. Nej. What? Jeg havde quick revive på. Jeg var den bedste.
Hvad fanden skete der? Okay, In my Jonas, vi lige starter på en ny runde. Så stopper jeg lige at optage, så går ind og begynder at lægge den her op, så jeg ikke skal døje med det senere.